Nå, skal jeg ramme RH en besked og spørge, om vi skal spille noget Warzone? RH, lad os lande pige, gør luk DK. Så skriver RH til mig. Så spørger, om jeg er alene, skriver ja. Jeg inviter efter den her bror, der er fire tilbage. Bro, manden han sidder og svarer mig på fucking Instagram, når der er fire tilbage i gamet. Hvad laver manden? Jo, cool. Oliver Thu, fucking chef af en storebror, mand. RH. What's up, bro? Frisk? Så frisk som nu kan være med corona. Spiller vi? Du kan ikke mærke det, vel? Kan du det? Jeg har lidt ondt i ryggen, men jeg ved ikke, om det er fordi, jeg skal til at carry dig. vi chiller sgu. Jeg har det sgu ikke, jeg har ikke så slemt igen, som man kunne have det, tror jeg. Det er det, man. Det er scam. Du får det kun dårligt nu, fordi du ved, at du har det. True. Nå, hvad hedder det? Spørgsmålet er, skal vi spille Rebirth, eller er det normalt Battle Royale? Du bestemmer. Jeg tror, en lille... Nå, er det en, vi kender? To spændere. Asi. Obra. Jamen, hvad hedder det? Skulle det ikke være fire? Jeg ved det ikke. Mutti han sagde lige til mig, han smutter 15 minutter og 10-15 jamen, minutter. Jamen, så kom. Du spiller mig også. Øj, bjørn. Men Asi, bare så du ved det, så Jackstar, han streamer. Okay. Og han har mange, der ser med. Okay. Så intet pres. Ikke fordi du er typen. Nej. Bare så du ved det, bro. 100 word. Er det sangeren RH? Selvfølgelig er det det. Lad os køre en trio, så. Ja, lad os gøre det. Bro, hvor mange dage har du streamet i streg nu, uafbrudt? Jamen jeg startede onsdag den 15. Så det må være... I morgen er det jo 10... Nej, det må være... Er det 9 eller 10 døgn? Det må være 10 døgn i morgen, er det ikke det? Jeg gik ind for sjov på et tidspunkt klokken lort om natten, ikke? Ja. Så sørger jeg, at du sov. Der var over 1000, der så med, bro. Jamen, det er sådan nok lige faldet i søvn, da jeg vågnede op i morges, der var sådan 270, tror jeg, så det falder om natten. Klokken var 2 eller sådan noget. Ja. Ej, det må være 10 døgn i morgen, fordi hvis det er dag 10 i dag, så er der jo gået 10 døgn. Det er fordi dag 1, det, man burde jo tænke sig at kalde det dag 0, fordi der er jo ikke gået nogen timer på dag 1. Så i morgen klokken 12, der burde vi være 10 døgn inde i det. Det vil sige 240 timer. Og hvor mange timer har du tilbage? Jamen 136 som minimum, men den var nede på 100 timer tidligere i dag, nu er den oppe på 136. Så der er blevet doneret sådan, jeg skal streame 40 timer mere cirka i dag. Det, ja, og det er endnu mere en udfordring, fordi jeg har corona, så det skal da nok blive spændende. Man. Jo, Johan, tak for at købe backpack. Det synes jeg, det lyder som en god artikel. Skål, Johan. Jeg må væk hans mor, hans mor. Jamen, folk er sgu da også møder i Grønland. Møder på Grønland. Folk har da også møder på Grønland, siger jeg. Om der også er møder? Ja, selvfølgelig er der møder. Der er flere her sådan under juletræet. Hvad er med dig? Under juletræet? Hvad laver det der? Der er et vildt juletræet. Du spiller gaver. Bare lige en, man. Du lander på mig, RH! Nå? Jutra! Oh, shit! Får der ikke nok plads bag den her bakke her til at spække? Fuck det! Nice! Jeg har så lidt håb, at jeg kunne falde sidelæns igennem limfjordsbroen. Selvom det ikke giver mening, men det er sjovt. It arrived! An exclusive! Ja, nej, det er ikke godt. Jeg har fået umærke. Jeg har fået god mad. Min mor kom forbi med god mad og gaver. Og en vasketøjskur, som ikke var med rent tøj i. Det er nok godt, nok godt. Jo, der ligger en PCR-test herovre. Eller en quick wipe. Jeg kan smutte det skidt. Der er mange mennesker herovre fra livet. Der ligger en PCR-test herovre. Åh, god dags. Det er bare super. Det er bare super. UAV is out of fuel. Another one for you. Yeah, nice. Yeah, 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 yeah.
Nice. Okay, det tager dig. Enemy mark. I fandt den sidste. Ja, det er står helt. Det der. Rally point set. I can't see him. His time is now. Er det livet? Ja. Hvor er det? Shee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 e
Located heavy armor. Negative. Han løber hernede. Nej, jeg har fire slipper, han skal smage på. Giv du ryg. Hvad laver han? Han ligger bare skidt op der, mand. Hvad laver han nu? Bro, han narer fjenden. Han var fucking genert, ham der. Bro, han er bange for at danse. Han er minus 8 grader, mand. Så skal jeg næsten gå udenfor, så er min tidsmand går i vokser. Jeg hører, din stil bliver sådan 5 cm, som man går ud i sneen, så til der bare med at komme i vokseralderen. Udenfor i bare shorts, og så kører vi. Ja, se fyren, ja, vi er. Det koster 12.000 nu, jo. Hvor meget det koster? Fandt med nogen, der har købt julegave på DBA i år, mand. Det er helt sneakers. Bare 12.000, mand. Jeg tror, I tog pis. Nej, det er rigtig langt. Koala. Jeg holder en UAV, bro. Nu prætter du bare. Dude. Jeg vil elske sådan en syv i Steve, det var sindssygt. Jeg prøver min. Allied UAV overhead. Ja. Hunt them down. Shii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 i
Yes, man. Bare tør det under mig. Ja, jeg bare godt sige, at vi kommer til at give dem der svampe underlid. Hvad laver de? Er det to hold, eller hvad? Ja. Skal jeg holde op med? Oha! Med. It arrived! Lad lige bare køre ham der. Krampus. Lad os lige komme ud af huset. Lutter, det er stadig 10k. Lutter er billigere end UAV. Bror, jeg har ikke brug for UAV med. Jeg bruger bare at finde min iPhone, så ved jeg, hvor folk er. Ja, det har jeg ikke sagt. Nå, vi spiller Vanguard Royale. Hvorfor er det? Det er fucking tilt, der ikke er den der lille ting med, at man ikke kan bruge våbnet uden for en classes. Jeg har et bil hernede. Åh, der er fejl. Bus. Ven, han dropper. Ja, ved... Kun en person. Åh, der er på flere. Nå, dropper.
Det skader så lidt den her, jeg fucking kunne tørre røv i, I don't know, en handsk. Hvad bruger du? Jeg bruger en standard SCG, jeg fik med min klare, så det er så lidt mindre sjovt. Ja, okay. Kom og kør mig ned. Løber du til snemanden? Hvem var det, der havde mig? Det er mig. Jeg har din rygte. Kom i en blok til din blok. Aldrig give op. Jeg skylder dig mash. Bros. Jeg er klar. Det var stabil. Det der, det var whack you worthy. Jeg giver en god uruguaysk næste gang. Jo, my guy, man. Jeg er nødt til at købe hoodie. Det var mash worthy, det der, man. Fand med det nye. Wow, du er frokostbøf på Jensen worthy, forstår du? Åh, bror, det kan lidt. Hvis du aldrig har haft tømmermænd, hvis man får sådan en frokostbøf med tømmermænd sådan lørdag der sammen med gutteren. Det er altså bare et vibe. Bare vibe. Det her er et vibe, mand. Det er ligesom at holde privatfest under corona med en hel masse folk på en hverdag. Det er fandme også et vibe. Jeg har også været ligeglad med corona-reglerne i en længere periode. Den med, at jeg fik klamydia. Jeg synes også, det er vildt. Jeg har fået samtlige fucking sygdomme, man kan få ved at bolde folk, eller ved at være rigtig tæt på dem. Stort set. Men corona har jeg ikke fået. Nu er jeg fandme. Jeg har aldrig følt så meget svært, som det er klamydia. Altså, det var forfærdeligt. Bro, hvor er der mange skud i det her, mand! Åh, jeg bliver skudt efter. Nogen er på bakken. Holy shit, dude, den er... Beep, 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 beep. Jeg tror her er der... Jeg ved det ikke. Nej, nej, nej. Okay. Min elskede bror bjergetop. Jeg er så forvirret. Confusion. Hey, de er over jer, dreng, tror jeg. Over os. Mener du? Ja. Setting rally point. Han har lavet fucking gameleg med os. Bro, han har ledet os på afvej, mand. Det var så, vi lige kunne hoppe i Aldi på vejen og købe snackpots. Vi skal lige på 5500 subs igen. Any gifters? Tog mig, jeg har lidt hosten og ondt i ryggen. Bro! You'll be tracked by an enemy team. Tread carefully. Jeg har fucking meget lyst til Coco Poppers med mælken endnu, I fatter det slet ikke. Åh, den er også god, man. Er det ikke rigtigt, man? Lad den med kakao, bro. Bro! Lad være med at være sådan der innovativ, man. Du er basically Bill Gates. Har du ikke lavet den med kakao? Ikke endnu, men det lyder som sådan en løvens hul i dag. Der er du 200, Rasmus. det er stabilt, bro. Jeg ser dem. Kakao-milk. Altså, jeg stod virkelig med over. Jeg var nede ved at købe corona-package i går, til jeg kunne overleve karantæne, hvis jeg nu skulle komme i det. Jeg købte 3 kasser Dino Nuggets, en flaske sprit, og så 12 blank.
12 blank. Så er man ligesom klar til krig. Hvor man med giftet, der får du, bro. Lad mig se, det er giftet til, at vi skal op på 4500 igen. Hvor han kommer flyvende ind, ham der. Og Rasmus. Hvad er det jo kom fra min mor? Er det våben, man ikke kunne få normalt, eller hvad? Åh, jeg bliver skudt bagfra den. The line! But if you lose, you're done. It's time, soldier. Break 'em. Direct hit. Wow. Stand by for redeployment. You're losing ground. Move it. Beat 'em, der er døde på. Skidt på, bror man. Bounty contract here. Min løbebror er, hvor jeg har dig. Area recon, please. UAV beginning flyover. Jeg tror, der er sådan to hold her, du var. Ja, der er også en her. And then rally point teammate has been cleared for redeployment. UAV is out of fuel. Returning for resupply. You outmaneuvered the enemy trackers. Clever sneaks. Hvordan blev du af, mand? Nej, du har været væk i lang tid. Oh shit, sounds. Comes. Watch out! Dude, jeg skal hjælpe. Følger vi. Bare kom hjem her. Aaaaaah, du har så lille en tissemand. Kom rundt om hjørnet. Shot pinned me! Der er vinder, jeg gutter. Nice. Nej. Hvor er han? Nej, jeg bliver skudt bagfra. Der var et forsøg. Ja, tager du hurtigt. Eller du ligger bare i git, mand. Hallo, er der ikke noget... Løft, mand. Du kan jo ikke bare løbe. Hvad skal jeg gøre? Kom med en håndpistol, eller hvad? Stik dem 15 lapper og en deal med Universal, bror. Kan du ikke lige køre mig ind? Jeg har råd til loadout. Ja, Jackstad. Jeg vil også gerne ind. Løvebror. Jeg køber det ud. Lars. Kan vi lukke den? Kan du købe plader, bro? Jeg har råd til loadout. Gør mig hjertet i Aarhus. Altså, det er nok at med 2500 viewers, mens du sidder og spiller Warzone, så jeg gør det lov til at prioritere. Eller bare 100. Det kan godt være, at tidskolen er nice, men så har I kraften ikke siddet med 2500 viewers i Warzone. Contract time expired. Kommer flyene her. Åh, oh, der er fjerne her. Har I ramt nogen af dem? Nej, ikke rigtig. Yes, yes. You're not dead yet. Han er på venstre. Nej. Shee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 
Jo, kan I kæmpe med det? Ja. Nej, det kan vi ikke engang. Har vi gråd, mand? Vi finder nogle flere skies. Fucking jøffer, mand! 10 laks. Der ligger laks herovre, 10 laks. I gang. Kan du kæmpe med det? Der ligger nogen nede til højre her. Gas is inbound. Vi har en god zone, tror jeg. Har vi ikke den? Jo. Bounty target identified. Have a little fun, yeah? Friendly loadout drop on the way. Hvor de løber her nu? Bounty target is down. Marvelous. Jax. Hvad så? For helvede, Jax, man. Hvad har jeg gjort? Jax is moving. Jeg ved godt, det var dig. Jeg har gjort en skyde. Vi kan godt give Jax-spilen dukke. Nå, vi skal lige til en gang. Der er ikke nogen bias i den sidste zone her. Lad os lige spille sammen. Spille den af på en anden, gør et eller andet fedt. Hey, der er folk heroppe. Oha. Ham der, mand. Nej, det er løgn, det er løgn. Dude, der er en dernede, så skyder ham, så skyder ham. Jamen, jeg bliver skyttet alle vej fra, op fra, ned fra, altså. Det er fuldstændig kæmpe. Hvorfor er det, at folk lige gemmer sig så meget? Er du safe, Jax? Ja, jeg burde være safe. Hvis I kan få dem deroppe, jeg burde være safe hernede. Åh, der er en hernede. Sygt. Hvor meget? Fuck det, jeg kommer. Ej, jeg bliver skyttet her. Der er lige foran mig. Det er jo, det bliver skudt ham ned på bunden af. Det er sgu lige rummet ned til, man kan tage en skid. Åh, jeg hader det her. Enemy sees me. Copy me. Ser du nogen, okay? Hallo, Lund. Køb. Hvis du løber op, så kan I få rest på begge to. Os begge to. Det kan du, RH, hvis du... Ja. Efter dig. Hallo. Nogen jobber der, plads. Hvordan fanden er jeg i livet, dude? Lad os sjov med mig. Det er lige... Så kan du ikke... Årh, kan du ikke det være, om du skal plads, mand? Er der våben hernede? Det tror jeg ikke, der er. Ja, hallo, det der hold, vi fighter, de er stadig hernede. De fighter hernede. Jeg er så fucked, dudes. Hvorfor er der en grøn snotkasse der i luften? Enemy precision in! Precision. Kæmme, kæmme. De er lige her. Hold da op. Ja, jeg ved det. Hold da op. Jeg fucking døde mig. I'm getting hit! Giv mig noget, please. Bitch. Der er en med de hænder. Ja, jeg stunner, Jeg bliver pushet af nogle andre fra. Kig herop, i solen. Enemy mark. Det skal lige have... Hvordan fik jeg ham der? Gustav spray på tag! I won't sweat this. Det er også Mohammed her. Var det useriøst? Hvad ved du, bror? Buske. Der er en tilbage, han har ringen. Han er one shot, han er et skud. Men han lugter. Han skal ned til os bare, vi står her. Kom og gå ned, skyder ham. Og klar, Der er han. Skal... Han er one shot. Jeg hader Cooper, folk der siger, den er god, de har fandme drukket risalamande før 24. december. Jeg tror ikke, jeg kan nå ind, men jeg skal ud og hente en ven i lufthavnen her om en halv time. Så du kan ikke nå ind? Nej, jeg hopper. Hvad tid hopper du i sengen, Jax? Det må lige finde ud af, det kommer fra, jeg kan holde til. Ja, jeg skruer til, hvad for noget. Chat, jeg gider ikke have corona!